sjov. Malte dag med totalt her meget sjov. Hvor vi bare skal have det mega grineren sammen med Malte. Velkommen. Nu skal vi lave en skumfidus challenge. Reglerne de er meget simple. Vi skal tage en skumfidus i munden hver. Og så skal vi sige ordet skumfidus. Når vi har gjort det, så skal vi tage en skumfidus mere i munden og sige... Hvad? Skumfidus. Yes. Og sådan skal vi blive ved, indtil at vi ikke længere kan sige... Skumfidus. Præcis. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte. Så tag en skumfidus i munden. Uden at spise den selvfølgelig, ikke? Og så skumfidus. Skumfidus. Let. En taget. Så, i munden. Skumfidus. Skumfidus. Det var 2. Der har vi det. Skumfidus. Skumfidus. Så tager jeg en stor en. Skumfidus. Skumfidus. Det var 4. Og en pøm. Skumfidus. Skumfidus. Ej, det er meget sjovt, det her. Skumfidus. Skumfidus. Kan vi en til? Spørgsmål. Ja. Er det i orden, at man bruger fingeren til at presse dem længere ind i kinden? Hvis det forårsager, at det her det bliver med, så ja. En til. Skumfidus. Jeg kan simpelthen ikke høre, hvad du siger. Skumfidus. Jeg er lige på kanten, men så tager du bare en til med det. Skumfidus. En til. Skumfidus. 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 Det er meget sukker, det her. Hvor mange var det? Det ved jeg ikke. Stadig med 28. Fuck. Det må man ikke sige. Kunne du tænke dig at se mange flere af de her videoer? Så husk at like og subscribe. Yeah!